bitches, it's me again. Okay, jeg er inde i camp. I kan høre sikkert en pige... Signe, vent lige 2 sekunder. Du kan sikkert høre en pige i baggrunden. Det er seriøst The Beauty of the Queens, Signe. Ja, min kat der er lidt handicappet, så den fjerner vi lige. Det vi har sådan en katskulptur. Men Signe, du ved jo ikke mit speciale endnu. Nej. Jeg stinker til det, men... Ja. Nej, men vil du vide mit speciale? Ja. Det er simpelthen at lave smykker. At lave smykker? Ja. Jeg laver øreringe og alt sådan noget mærkeligt, noget forskelligt noget. Det ved min YouTube sådan set heller ikke, for jeg laver alt muligt mærkeligt herinde. Ja. De er sådan lidt clueless sammen med mig. Sammen med mine venner, faktisk. De ved ikke særlig meget om mig. Men det gør de ikke. Det de ved er, at jeg er psykopat, og jeg fatter ikke en skid. Af menneskers følelser, så er jeg bare sådan, yeah, don't care. Man kan høre, du er ved at få sådan en grinalfald. Ej, jeg køber aldrig karakterer, og selvom jeg sådan... Jeg har faktisk ikke grin, kan jeg sige. Jeg har købt en, fordi det havde jeg lige lyst til den her gang. Hvem købte du? Jeg købte Courtney. Fuck mit kamera, det faldt lige ned. Jeg skal det er det godt nok en akavet vinkel. Jeg skal sådan sidde med sådan, hele min skærm, den skal sådan være helt drejet, ellers så filmer den ikke noget. Men jeg skal også skynde mig at vælge female. Ja, female er altid den, der fucking første er væk. Ja, Du har bare sådan et helt rød hoved. ja, men det er fordi, jeg har ikke min regne på kroppen. Det er sådan lidt svært. Det er sådan lidt akavet. Jeg har aldrig været på samme time med nogen, jeg kender. Jeg er altid på samme team med dem, jeg kender. Prøv lige at høre, hvor unfair det her var på et tidspunkt. Jeg var på hold med Inaya, altså en anden pige, som der også er en af mine venner. Og så var der også en anden en. Og et seriøst, der var 3 hold. Vi kom hver på hver vores hold. Okay. Men der er en eller anden, der hedder... Hende, der hedder Beth, hun er en fucking queen. Altså, hun siger sådan, godt arbejde og alt sådan noget der. Hun er fantastisk. Jeg har valgt Heather. Hvilken farve er du? Jeg er rød. Ja, vi er på samme hold. Fuck yeah. Jeg er Heather. Jeg er Disney. Nå, Man kan få time for sygt, og så siger man, at jeg var random. Det er sygt dejligt. Fuck, mand. Jeg er ved at dø. Ikke sætter mig, jeg er normalt ved at dø. Jeg synes, det er aldrig til at mig, jeg er altid ved at dø. Ej, er du ikke engang... Ja, det er jeg nu, okay? Jeg synes ikke, vi skal være sådan nogle haters. Ved du, jeg har sådan en YouTuber, og jeg har lavet sådan en YouTube Shorts for sådan nogle... Do you know what American Got Talent is? You should go there. Jeg var sådan... Det skal jeg 100% ikke. Jeg lavede en video, da jeg var 9 år gammel, og så er det bare sådan, oh my god, you should go to American Got Talent. Og så kommer der sådan en, og der er sådan en lille fucking bitch, og der bare kommer sådan, not to hate, but I can do that, that's so easy. Så, det gør jeg jo. Så der var sådan en hel masse, der bakker mig op og alt sådan noget, ikke? Og så kommer jeg bare sådan, if it's done so easy, then do it. Så fucking gør det. Og jeg har ikke hørt fra den person lige siden. Så, men der okay, nu ved jeg godt lidt tilbage i det der spor, jeg om, men der hvor I havde sådan en bitch fight og for campen, ikke? Altså, jeg vidste bare ikke, og jeg har sagt det til mange af mine venner, jeg vidste bare allerede, hvis jeg begyndte at sådan snakke ind i det, ikke? Og jeg havde reddet hovedet af en af jer. Nej, jeg var kørt ud! Ej! Det var ikke rigtig vildt. Det var fordi, du
var den sidste. Du var en af de sidste, og så vælger du en af de sidste, og så kigger det dem af. Ej, oh my god. Hvor meget? Altså, jeg ser sådan rigtig mange sådan videoer og alt sådan noget, der ikke. Og hver eneste gang jeg finder en video, jeg godt kan lide, og så skriver jeg fucking altid Yes Queen under. Det gør jeg bare. Altså, det er sådan... Der er sådan områder. Men du kan jo bare gå ud igen, og så kan du gå ind igen. Og så kommer du lige nu alt til lobbyen, i stedet for at du skal stå sådan og vente og lave alt muligt. Ja, ja. Det gør jeg. Okay. Vi spiller vi det samme, så vi er i samme game. Ja. Det kommer sikkert til, altså det her kommer sikkert til at være akavet for alle, alle dem, der sidder kigger, de tænker bare, hvad fanden i hele hule kartoffelmad snakker de om. Jeg er virkelig mest sådan blown away, jeg nogensinde kunne være. Fuck, mand. Jeg er lige ved i gang med at smadre noget. Det er godt nok rigtig godt af mig. Jeg smadrer altid alt for meget. Okay, godt. Godt, så hvor er du henne? Der, bare gå ind i den, Signe. Det har jeg. Jeg er også inde i den. Signe, der er gået alt for lang tid siden vi har mødt hinanden igen. Hvad? Der er gået alt for lang tid siden vi har mødt hinanden. Ja, det er det. Det er altså ikke okay. Jeg har stadig den der, jeg har mit diplom, jeg har rammet mit diplom ind, og så hænger det ved siden af alle mine malerier og mit klasse og sådan noget der. Ja. Det sådan, passer sådan lige ind sådan rigtig godt. Og Signe, lige så snart du starter ikke over på skolen, den flipping første, du kommer til at se, ikke? Og det kommer til at være mig. Fordi jeg er seriøst den første, der kommer af skole. Hver morgen. Men jeg bor trods alt også nede i byen, så jeg står flipping Filet-O-Fish op klokken... Prøv at gætte, hvornår jeg står op. Det ved jeg ikke. Klokken 5. Jeg står op 6:20, og så cykler jeg i skole 7:10. Okay. Altså, bitch, jeg er nødt til at stå op tidligt, for ellers så kommer jeg ikke i skole. Jeg skulle op 6:5. 15. Okay, der går sådan lige 5 minutter. Du synes sådan op 5 minutter før mig. Ja. Ja. Der er sådan 2,5 kilometer ned til min skole. Jeg har sådan en gang kilometer. Wow! Men det kommer du snart til.